Hej og velkommen til vloggen i dag. Frejs er lige på potten. Vigtig viden. Klokken den er lidt over 10, og vi skal til at hjem til Freja og aflevere hende. Hun har ikke været vuggestue i dag. Ja, det er bare en hyggedag, og vi skal snart hjem mod hende. Hun skal lige have noget tøj på. Så holder jeg opdateret, og jeg har fået skiftet op lidt tid nu, så nu burde jeg ikke skulle have min arm sådan helt herude, selvom den er det andet, jeg havde før. Det er meget mere, altså meget mere white, og jeg håber fandme snart, at jeg hører fra dem af. Og det er billigt, fordi jeg skal have det lavet til jer, der ikke så det. Jeg skal have det. Nu skal jeg Freja have hjælp. Okay, da jeg sad i toget, der blev lige ringet op af Bur, og jeg ved ikke, hvad for en syret idé det er, de har. Jeg forstod ikke rigtig helt noget af det, han sagde. Så nu afleverer jeg lige Freja op ved hendes mor, der er vi lige om lidt. Og så vil han hente mig her, og så ved jeg ikke, hvad fanden det var, vi skulle, men det finder vi ud af. Nu vil jeg lige få afleveret hende her, og så hører vi mere om det. Skal jeg tilbage i, eller hvad? Mm. Nå, men hvad er det, vi skal? Vi skal tik på YouTube. Tik? Ja, vi skal tik. På YouTube, ja. Ja. Om nogle møbler. Okay. Det sted, hvor vi skal skyde, der er der ingenting. Det er da super. Hvad er din forklaring på? Nej, jeg ved ikke, hvad der sker nu. Det finder vi ud af. Efter han forlod Malte. Hvad skal du under på? En kontrakt med Satan. Jeg ligner bare, at vi filmer på alle dem her. Jeg skal ikke være til at zoome så meget her. Hvor meget kan du zoome? En del. Hvorfor står der ikke nede på den? Ja, det er der. Det er 16-70. Hold da kæft. Jamen, jeg er ikke så god til at fortælle sådan noget. Men jeg gider ikke til at fortælle det igen. Jamen, det er Simon, der er god til det. Prøv at se, han sidder derinde. Ja, det går derinde. Kan du ikke lige fortælle, hvad der sker på søndag? Ja, det er bare lige til min vlogger. Jamen, på søndag, der håber vi på, at der kommer en masse mennesker, en masse fans af Spørg Kasper, som der vil levere nogle rekvisitter til vores serie, som vi er i gang med. Vi kunne nemlig godt bruge en masse sjove ting, så hvis man har noget, som man føler, man gerne vil have med. Det er små rekvisitter, ikke? Jo, altså, vi skal nok selv skaffe møbler og alt det der. Så det er sådan noget sjove plakater og skøre og lavalamper og bamser, og hvad man nu lige har gamle sager, som man synes kunne være sjovt at se i Spørg Kasper-serien, så skal man være velkommen til at tage det med. Men hvor er det? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Har vi bestemt os for det? Ja, det er søndag. Nå, hvornår det er? Ja, ja. Det er på søndag, den 12. marts. Ja. Yes. Og tidspunkt, eller sted? Jamen, det har vi ikke bestemt os for. Jamen. Nej, det sætter jeg ind her, hvis jeg ved det. Og der står, jeg ved det ikke, hvis jeg ikke ved det. Ah, fedt. Ja. Smart. Ja, det kan jeg altid. Ja, okay. Så det, der sker, der vi kommer til at holde et meetup. Wow, det var lige... Jeg kommer til at holde et meetup, som spørger Kasper, hvor folk så kan komme og aflevere nogle ting. Så I kan også godt komme med jeres ting, hvis det er, når jeg ved adressen, hvis jeg ikke ved den endnu. Så er det redigeret færdigt. Jeg sætter lige til at eksportere. Nu er det redigeret færdigt, og nu skal vi... Skulle du have noget snask, eller hvad? Det er godt at se, at McDonald's er rigtig ny og finsom, og så lige lave en helt ny burger. En Big Mac med kylling i. Og det er altid rart, at de kommer op med nye tiltag. Hvor det ikke bliver det samme igen og igen, jo. Så skal vi i IKEA igen i dag. Jeg tror, jeg har været i IKEA de sidste 5 dage nu i streg. Ej, nej, nok ikke. Jeg ved ikke. De skulle gerne have fået det der computerbord hjem. Da jeg ringte derinde, der sagde de, at de havde fået det hjem. Og da jeg kiggede på hjemmesiden, stod det ikke, at de har fået det hjem, så de har det sikkert ikke hjemme. Men det får vi se. Vi krydser fingre. Jeg skal godt få det noget kloakrens, fordi toilettet det stinker af muggen kloakrøv. Så kommer meget fedt lige at få det renset ud. Nu er det sandhedens team, om de er her. Er det dem, der er lige der? Jo. Nej, det der det er 150. Er det dem, der er lige der? Ja. De har dem på lager. Hvad
tage den der fucking lortplade op, mand. Og nu vil jeg lige tage bussen ned til min mor. Og så vil jeg lige få pakket computeren sammen, og så skal jeg bruge en boremaskine til det bord der. Og så vil min mor, hun vil køre mig her tilbage igen. Så det var super, men nu skal jeg finde ned og med bus hans, så at jeg kan komme hjem til hende. Jeg kan bare høre, når jeg kommer gået. Nå, jeg har fået sat bordet op. Jeg ved godt, I lige har fået set noget billede. Ej, det var det irriterende, de sko. Det er mine sko, der langer. Ja, men jeg har fået sat bordet op og computeren op og sådan noget. Nu skal vi ned og finde noget aftensmad. Nede han ind til det. Så vi skal ned i Fakta, de lukker. Hold kæft, hvor de irriterende de sko her. De larmer af helvede. Så er der fandme købt ind til drengerøv. Nå, men jeg sidder her, jeg har fået redigeret den første video, der skal op til, på Benjamins kanal, og så sidder jeg her og prøver at sådan grue mig for, hvor langsomt det her fucking net det er, mand. Heldigvis så skal jeg ned i morgen og hente pakken fra UC, og så får jeg fandme hurtigt net, så bliver det, var det 300 ned og 60 op. Det er det hurtigste, jeg overhovedet kunne få. Og det burde være hurtigt nok, men lige nu der sidder og kigger her, der skal tage en halv time. Ja, det tager lige dejlige 50 minutter at lægge en video op, men så kan jeg heldigvis begynde at klippe den næste. Og klokken er lige nu lort, i den er lidt over 12, og jeg er lige blevet færdig med at redigere det hele. Og der er godt nok god lyd herinde, men jeg er lige blevet færdig med at redigere det sidste, og nu vil jeg hoppe i bad. Fordi at jeg har det rigtig svedigt nu, da jeg sidder redigeret. Så jeg vil hoppe i bad, og så vil jeg hoppe i seng. Så. Ja, tak fordi I så med i dag, og vi ses i morgen, hvor vi skal hente nettet, så vi har fået noget bedre net, fordi det der net der, det er ved at slå mig ihjel. Så yes, vi ses i morgen. Hej hej. Vi skal lave sådan en footage. Ah, okay.